Alle sammen, og velkommen til Euro Truck Simulator 2 på Truckers MP. Det er rigtig, rigtig længe siden, jeg har spillet Euro Truck Simulator, og derfor synes jeg lige, at vi skulle have en enkelt video for at se, om det stadigvæk er noget, som der er rigtig mange, der har lyst til at se her på kanalen. Nu må jeg se, om jeg kan bakke derned. Det kan godt være en lille smule svært faktisk, fordi den her trailer her, den drejer på to af de aksler, der er på den. Det er en treaksel køletrailer, jeg har. Og den kan godt være en lille smule tricky. Sådan, så holder vi der. Trækker håndbremsen og slukker motoren. Så er vi klar til at læse. Jeg har fundet en tur ned til noget, der hedder Catania. Hvis jeg udtaler det rigtigt i hvert fald. Helt nede i Syditalien. Og der er langt dernede. Og det er nok noget, der kommer til at tage en hel del tid. Og det meste af tiden vil jeg nok sidde herinde i kabinen, selvom jeg vil også gerne ud og kigge udefra, fordi det er jo faktisk mega, mega god grafik. Og jeg kører vantro i min, kan I se her, min store, flotte røde Volvo. Den er jeg rigtig, rigtig glad for. Og den er... Vi kan faktisk ikke lave ret meget ved den, fordi den har stor motor og alt muligt, men hvis det bliver lidt af en succes det her, så kunne jeg jo selvfølgelig starte helt, helt forfra. Og så lave et rigtig, rigtig godt let's play ud af det her. Sammen med mine rigtig gode venner her på Truckers MP, det er jo for at spille multiplayer i Euro Truck, skal man have Truckers MP. Og det kan godt være en lille smule bøvlet og installere, men der har vi jo både Holst, og jeg ved snart ikke alt hvad der kan hjælpe med det. Jeg kan da sådan set også godt hjælpe med lidt af det, men det er faktisk ikke ret meget. Lige nu der sidder Holst faktisk og livestreamer, så det er mega godt. Og ham skal vi mødes med, hvis jeg får bremset sådan. Du kører lige lidt vildt, Roso, og det er egentlig fordi jeg har lidt travlt. Fordi vi skal mødes med Holst nede i Graz. Lige nu der kører jeg nede i Slovakiet. Og skal mødes med ham lidt længere sydpå i Graz, og der skulle vi egentlig også gerne mødes med Kirsten. Kirsten har jeg fulgtes med helt op fra Danmark af faktisk, da vi startede med at spille. Og så kom jeg i tanke om, at jeg egentlig ville ind og lave en video. Men vi må så hellere så nogenlunde overholde de gængse regler. Jeg er nok nødt til, når jeg kommer ud på landevejen, så er jeg nok nødt til at køre en lille smule stærkere end jeg må. Det ser vi mellem fingre med, og det er fordi, jeg skal ned og følges med mine gode venner. Så hvis I lader være med at kigge på speedometer, når vi kommer derned af, så skal jeg nok huske at køre pænt, når jeg møder dem. Det bliver rigtig, rigtig godt at komme derned af. Italien, det er jo faktisk et sted, jeg skal hen om cirka 14 dage. Der kører mig og min familie, mine to drenge og en god veninde og hans datter. Vi læser bilen, og så drøner vi ned til Gardasøen, og så holder vi lige cirka en uges ferie dernede. Det bliver mega godt, og vi glæder os rigtig meget til at komme ned og ligge nede i solen og dages. Men nok om min ferie. Nu skal vi sydpå. Og så håber jeg, at vi inden alt for længe mødes med Kirsten og Holst dernede af. Thank you.
ikke længe, inden jeg møder rastepladsen, hvor Holst og Kirsten er holdt på og venter med længst på, at jeg kommer ned. Men jeg blev en lille smule forsinket, da jeg skulle afsted. Men så havde mig og Kirsten, vi kørte faktisk på samme by. Men det gik ikke sådan, som det skulle. Hvis jeg fortsætter livet her, så skulle jeg komme igennem en tunnel af en eller anden art, og så skulle der komme en resteplads, og der burde de holde. Så det satser jeg på, at de gør, og så kører jeg selvfølgelig ind på restpladsen sammen med dem, så de kan se, at jeg er her. Og så drøner vi derned af mig og Holst. Vi skal faktisk begge to til Sicilien. Kirsten, han skal af inden, og der kører vi jo nok efter ham ind, hvor han skal læse af, og så prøver han at få en tur ned sydpå sammen med vi andre, så vi kan følges endnu længere ned. Og som I kan se nede i højre hjørne, der står der faktisk, at jeg først er fremme tirsdag kl. 06.45, og der er 1680 km tilbage. Det kommer til at tage en hel del tid. Men det er lige meget. Det er rigtig hyggeligt at sætte og spille, og det er rigtig hyggeligt, når man har nogen at spille med. Så hvis der er nogen, der har lyst, så er det en hand Truckers MP. Nu kommer tanken faktisk efter den her tunnel. Truckers MP. Og vi kører Euro Truck version 1.34. Og Truckers MP kan, og Euro Truck, de arbejder faktisk overhovedet ikke sammen. Der kommer en tankstation, den tror jeg altså lige, jeg kører ind på, for de holder her. Der var de. Sådan. Det var altså tanken og lidt, eller hvad? Det tror jeg lige, jeg gør. Det kan jeg sagtens nå. Og jeg kommunikerer med dem over vores... Han er ved at tankholde. Over vores interne bog. Så er jeg klar til at køre. Nej, men skulle du ikke lægge bag ved Holst? Bare kom, Ruf. Kør det ikke efter dig ind i, sammen med dig ind i byen, så vi begyndte sig endnu længere ned. Nå, det er lige meget. Det finder vi ud af. Nu lægger jeg mig i hvert fald lige op bag ved Holst et eller andet sted. Jeg skal lige op og have min fartpilot sat på 90. Det er cirka det, vi plejer at køre. Nu tror jeg lige, at han vil være sikker på, at vi har Kirsten med. Vi er samme kurs. Det ser ikke ud til, at... Jo, der gik. Jeg havde et lille bøvl med gearkassen. Det er bare helt op. Så ind i bilen igen, hvor der ikke er så meget larm. Op på 90, når vi kommer derop. Jeg ved ikke, hvor stor en lastbil Holst han egentlig har. Men Kirsten, han er en lille smule udfordret på hestekræfterne, indtil han får den opgraderet endnu mere. Og så kan han selvfølgelig også følge med, når det går opad. Det er jo mega godt. Jeg tror faktisk, jeg har 18 tons med. Det kan vi lige prøve at gå ind og se. Det sagde jeg lige at prøve at rode en lille smule. I kan se nede på mit kort, den er der sådan nogle små grønne prikker. Det er fordi, at mig og Holst og Kirsten, vi selvfølgelig kører sammen herinde. Og fordi vi er venner på Steam, så kan man hele tiden følge med i, hvor ens venner de er. Og hvis der kører andre ind på serveren, den server her, der kører faktisk ikke ret mange. Men der kan man... Så er de blå. Hvis man ikke er venner med dem, så er de blå. Vi kan hellere lige tage farten lidt af. Hvis der kommer et lag spike, så holder jeg helt op i Holst 77 baglygter, vil jeg faktisk nærmest sige. Han er godt nok mange. Men det skal jo være, man kan se, at han bremser, når han har sådan en stor tank på. Men nu skal jeg lige se, om vi ikke lige kan se, hvis vi trykker her, hvor meget vi har med. Vi har 13 tons lammave med til Catania. Vi skal ind og lade sig ind ved Transporti Mediterraneo. Nå,
Det udtales nok på en helt anden måde, det er ligegyldigt. Vi forventer, vi er der fra onsdag 16.05 til 22.45. Og jeg skulle gerne få 539.336 kroner for jobbet. Der er 64 timer til, vi er der. Næste hvil om 11 timer. Det står der nu nok nærmest altid. Og så kan vi jo fjerne den der, jeg har en GPS i bilen. Som I kan se, jeg har ikke alt muligt dingeldangel hængende og flyde og alt muligt. Men det skulle jeg måske have mig. Det har alle de andre. Så jeg skal huske at køre pænt, fordi jeg kan simpelthen, den er så hurtig, den lastbil her, at jeg faktisk ikke helt har kontrol over, hvor hurtigt jeg kører. Nu så jeg slet ikke holdt, han blinket ud i den her bane herude, men det er sådan set også lige meget. Jeg så på min egen lille indbygget GPS i lastbilen, der skulle herude, så det var jo fint. Det bliver spændende, når vi skal ned i de bjerge her, hvis vi skal op igennem dem. Fordi der bliver lidt at lave for lastbilerne. Men jeg tror da også, at Holst han har en ret stor lastbil. Jeg tror, han kører rundt i en DAF. Og jeg kører i en Volvo, og Kirsten bagved, han kører i en Scania. Så vi har mange kilometer sammen endnu, og mange timer sammen endnu. Blinker han gerne, det han har hørt, hvad jeg har sagt. Nå, troede jeg også, jeg skulle have en. Det skulle jeg faktisk ikke, for nu skal jeg faktisk ud igen. Se, Kirsten han sakker en lille smule bagud, men det er egentlig det må ham og Holst lige styre. Men de sidder og taler på Discorden sammen. Jeg er ikke på Discorden lige nu. Så der sidder en hel del nede i det rum på Discorden, hvor de er. Og så bliver det jo bare snak og snak og snak, og så er der ingen, der kan høre, hvad jeg siger. Og det er der sikkert nogen, der tænker, yes sir, vi kan ikke høre, hvad han siger, og det er bare dejligt. Men der er faktisk rigtig mange, der gerne vil høre, hvad jeg siger. Så derfor har jeg valgt ikke at være på Discorden samtidig med. Selvom man inde på Discorden, der kan man egentlig sætte den til, at når jeg taler, så dæmper den lyden på alle andre. Det er ikke noget, jeg lige har rodet helt vildt meget med, men det kunne selvfølgelig være, at jeg skulle det. Men vi har da vores interne Borki-system. Nu kan jeg faktisk også lige se Kirsten i spejlet. Kører dernede. Han har en hvid trailer, så han er ret nem at se. Og det her, det er bare Italien. Sådan ser det virkelig ud dernede. Jeg har været der. Jeg var der sidste år på ferie nede ved Gardasøen, ligesom jeg skal i år. Og der er sådan nogle bjerge. Jeg er ikke sikker på, at det er Gardasøen, vi kører ved siden af nu. Der er mange af sådan nogle søer, der er nede i bjergeområdet, og det er jo klart, når sneen på toppen af bjergene smelter, så skulle det jo gerne kan brænde et eller andet sted hen, og så kommer der sådan en kunstig sø. Nej, vi kører faktisk også ind i Italien, men det er jo lige meget Østrig, det er, ser jo lige sådan ud. Så den sø, den ligger faktisk en lille smule i Østrig og en lille smule i Italien. Nu må jeg hellere holde mig på vejen, og ikke koncentrere mig om et landskab, selv det er mega hårdt. Det er så folk dernede. Jeg har selv kørt mange, mange timer af bjergene, da vi kørte ned sidste år. Så det kan anbefales. Jeg vil ikke anbefale folk at tage på ferie i Italien, det må de helt selv om, men altså, jeg kan anbefale, at man kører igennem bjergene, hvis man lige har en 5-6 timer længere end beregnet. Ellers så skal man lade være. Fordi det tog meget, meget længere tid, end det skulle at køre den vej. Meget. Nok en 5-6 timer måske. Og det var ikke lige planen, men det tog det. Og så tog vi det lidt som en oplevelse, og der lå også lige nogle spisesteder, hist og pist, hvor man kunne sætte og kigge mange, mange kilometer ud over landskabet, og mange hundrede meter nedad. Så det var godt, at vi lige kørte forkert, eller troede, at det var nemmere at køre igennem bjergen, det er det ikke. Man skal holde sig til de store motorveje, når man skal herned, ellers så får man hurtigt brugt mange timer i bil. Og det er jeg også ligeglad med. Jeg sidder godt, og jeg elsker at køre, men det er ikke sikkert, at børnene de lige synes, at det er den fedeste måde at holde ferie på, det er at sætte 25 biler i en bil. 25 timer. Ej, det tog det ikke derned. Vi kørte ikke direkte ned. Da vi skulle hjem, kørte vi hele turen i én køre. Vi var inde og spise fire steder, tror jeg. Men ellers så var det bare fartpilot, ligesom her.
Når Holst han lige er kommet lidt væk, så trykker her. Vi kører så lidt mere end 90 på motorvejen. Men tryk den ind, og så slap vi jo nærmest ikke gassen, inden vi var i Danmark. Og det gik rigtig, rigtig godt. Der var ingen vejarbejde stort set, og der var ingen trafik stort set, og det er jo det, jeg håber på igen, så vi ikke kommer til at holde og vente, fordi der er nogen, der ikke kan finde ud af at køre pænt. Men pøbe det er en anden historie. Jeg glæder mig i hvert fald til, at jeg skal ned og ligge og dages nede ved en kæmpestor sø og en pool i mange, mange timer om dagen. Nu skal vi lige betale her. Nej, Holst han vælger en af dem her, man ikke skal betale ved, tror jeg. Ja, nu ved jeg også bare kan det. Nej, der er jo ikke sådan en. Åh, den åbner sig selv. Det var godt. Så får vi også lige Kirsten op foran. Det er også godt nok. Så behøver vi ikke køre og kigge på den der tank, som Holst han har med. Når man så kommer herop i fart, så kan jeg bare lige trykke på fartpiloten, så finder den tidligere hastighed. Det er simpelthen så godt lavet. Men jeg kan se på Holsters bil, hvis man lige går ind på hans livestream og kigger, så kan man se, at han har alt muligt hængende over det hele i bilen. Det ved jeg ikke, om jeg også skal købe til den her. Det må jeg prøve at se. Der er jo et eller andet med, når man har kørt så og så mange kilometer, så bliver der åbent op for en hel masse andet, som man kan købe til. Man kan ikke bare købe det hele fra starten. Så det skal jeg kigge på, når vi engang kommer til at holde stille. Men det er ikke sikkert, at det lige nøjagtigt bliver i dag. Fordi den her video her, den kunne godt gå hen og blive rimelig lang. Men jeg laver nogle timelapse ind imellem og finder noget musik, som jeg synes er ret godt. Det er ikke sikkert, at alle synes det. Men det prøver jeg ind imellem, og så laver jeg lige de her sådan små timelapse og kører lige 100 km. Så har vi fået lavet en plan. Planen den er, at Kirsten han kører til Frankrig, fordi han kunne ikke finde en tur samme vej som Maja Holst. Så derfor vælger Maja Holst at køre ned til Sicilien alene, og vi kan lige se herover, hvis jeg lige får den der frem og trykker på den der, så kan jeg se, hvor langt vi har. Det må stå et eller andet sted. Gør det nok også. Jeg er kommet lige til at slette den knap, hvor der står, hvor langt der er tilbage. Det var lidt dumt. Det står der nede i bunden faktisk. 1135 km har vi tilbage. Så dem tager mig Holst i et snuptag. Og så hvis der sker noget undervejs, så timelapse er selvfølgelig ikke, hvis vi skal ind og tanke eller et eller andet. Men indtil da, så vil der være en lille smule musik.
så er jeg faktisk nede ved færgen over til Sicilien, hvor jeg egentlig skal over. Det har jo gået rigtig godt hele vejen hernede. Ingen problemer overhovedet. Så det håber jeg jo faktisk, det fortsætter lidt endnu. Så vi kan komme over og få sat 500 eller andet 1000 ind på kontoen. Det kunne være dejligt. 149 km har vi. 2 timer og 40, skriver den, inden jeg er der. Nu skal vi bare lige have fundet et sted, hvor de kan køre på den båd her sammen med holdet. Han skal faktisk også til Sicilien. Det har jeg sagt nogle gange nu. Det er ikke ret langt, den her færge, den skal sejle faktisk overhovedet. Nå, pyt med det. Så kører vi lige efter Holst og ser, om vi kan få lov at holde bag ved ham. Sådan der. Så skal jeg lige have valgt, hvilke muligheder. Der er en mulighed, så jeg hopper ombord på færgen og så tøffer vi lige en smut. Det ligner faktisk Holst, der kommer der med den tank der. Lige bortset fra Holst lastbil, den var vist. Var den ikke sort og lilla, tror jeg? Han holder faktisk lige nøjagtigt der og venter. Bum. Og bum. Så kan vi lige blink. Så skal han lige have en sat i gear. Så er vi afsted igen. Hvor langt jeg kommer til at følges med ham nu, det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror med det samme, det begynder at gå nordpå. Så er han den, der er drejet af. Og det skal vi ikke. Vi kan lige prøve at se, om vi kan zoome så langt ud her, for at se, hvad vi skal. Ej, come on, det kan jeg ikke. Knappen den er for følsom. Vi skal faktisk en lille smule nedad. Så vi prøver at fjerne den der, så kan jeg lige prøve at se, om jeg kan køre efter den indbyggede GPS. Nu den, skal jeg til at lære at køre efter den, fordi jeg vil helst ikke have den anden fremme. Det er lidt bedre med bare den almindelige. Det er lidt mere realistisk. Så holder vi lige og venter lidt igen. Så. Og jeg sidder lige over, og så til højre, når vi er kommet op i næste kryds. Nu kan jeg så egentlig heller ikke se, hvor langt det er, når man ikke har den fremme. Det er egentlig... Jeg kan selvfølgelig godt forstå, at det ikke kan stå på den lille GPS, for man kan faktisk overhovedet ikke se noget som helst. Men vi kan jo lige tage den her frem en gang imellem 139. Jeg kunne egentlig godt gøre den gennemsigtig. Sådan der. Det er måske bedre. I hvert fald, når vi er så tæt på, så vil jeg egentlig gerne have den frem, så jeg har en idé om, hvor lang tid det går, inden vi er der. Venter vi lige på grøn. Nu vi ser, om vi kan accelerere hurtigere end Holst. Nej, det er ikke sikkert, at han bare træder. Det gør han nok ikke, når vi skal dreje her, og så heller blink. Det er faktisk, det husker jeg stort set at gøre, hver gang jeg skal dreje. Der er ikke noget her, der hedder grøn bølge. Det kender de ikke nede i Italien. Det er rød bølge. Lidt træls. Men vi venter. Så må man bare komme med en eller anden form for landevej eller motorvej, vi kan komme ned på, så vi bare kan sætte den på 90 og så afsted igen. Og det er jo dejligt, det er en automatgear lastbil. Jeg elsker at køre med automatgear. Det gør jeg også i min privatbil. Det er mega godt. Det er bare 30. Ej, rød igen. Flot. Nå, vi venter. Nu holder vi jo faktisk helt hernede, hvor der går rigtig mange historier om diverse gangstergrupper. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men jeg har været i Syditalien for 12 år siden og monteret noget for et stort vindmøllefirma. Og der kunne man faktisk måske godt ane, at
der havde boet nogle rigtig, rigtig rige mennesker nogle steder. For der var nogle kæmpe, og jeg mener kæmpe store huse. Med deres eget vandland og deres garage til GB, hvor mange biler og alt muligt, som var forladt. Som der var blevet overmalt med graffiti, og det var smadret vinduer, og folk de har bare overhovedet ikke været ret gode ved de der bygninger, efter de blev forladt. Så det er spændende at komme ud i sådan nogle yderområder, hvor der sker sådan nogle ting, som selvfølgelig sker det også herhjemme, hvis der er en stor virksomhed, der lukker. Så er der jo mange, der kommer i tanke om, at det kunne være sjovt at køre ud og ødelægge det hele. Også selvom det skal rives ned, burde man ikke ødelægge andre folks ting og sager. Men det dernede, det var lige til at rykke ned, men det var der nok ikke rigtig nogen, der havde penge til. Men det var kæmpestort. Mange af de der bygninger der, og de har været rigtig flotte engang, det kan man se. Det er egentlig lidt sørgeligt, uanset hvad. Jeg ved ikke, hvordan folk de har tjent deres penge dengang, men der er i hvert fald nogen, der har tjent godt på et eller andet. Det er jeg helt sikker på. Nu kører vi ud af Messina. Om vi kører 50. Det gør vi ikke helt endnu, men det skal vi nok komme op på, inden vi kommer op ad den bakke her. Og som I nok har lagt mærke til, så er der jo egentlig meget begrænset, hvad der er af trafik. Her hvor vi kører, men vi kører ind på server 1 på Truckers MP. Og der er ikke ret mange inde at spille, og så kan vi egentlig få lov at køre lidt i fred, og der kommer ikke nogen at smadre vores lastbiler. Det vil vi helst ikke have. Og hvis I har lagt mærke til det, så når jeg sætter og kigger over på mit system, der både optager alt muligt, så der skal jeg ikke med i hvert fald. Jeg fortsætter lige ud. Det var så den tur, jeg fik fuldtes med Holst. Den går faktisk ned i frames nogle gange, så jeg ved ikke om, hvor godt det bliver. Det kunne jo være, at mit redigeringsprogram kunne sætte det ordentligt sammen i 60 frames. Så det kommer til at se godt ud. Det kunne jeg faktisk håbe. Lige nu kører den med 60. Og andre gange så gør den ikke. Og jeg kan ikke lige helt forstå hvorfor. Fordi jeg har ikke noget i min computer, der er varm eller overophedet eller nogen ting. Og jeg har ikke oplevet før, at den lige går ned på 60 af. Den skriver nogle gange, at jeg kører med måske lige rigelig høj grafik i forhold til, hvad jeg bruger. Men det gør den også, når jeg spiller farming, så det skulle ikke have noget at sige. Jeg synes egentlig, at grafikken er ganske udmærket. Jeg skal lige huske at bremse ned her til betalingsterminal nummer hvad? 17 måske? Der er rigtig mange af de her terminaler i Italien. Det er jo den måde at få betalt deres vej på. Så kan man jo også gøre det. Det vælger man så ikke at gøre andre steder, selvom det kan jo være en god mulighed for, at alle turister og sådan noget hjælper med at betale. I stedet for, at det kun er dem, der bor der. Nå, pyt med det. 92 km, 1 time og 24 minutter, de kommer bare til at gå hurtigt, for nu lægger jeg den op på 90 igen, og så kører vi det ud af. Og den tur her, den har nok taget 3 timer at køre. Det er faktisk lang tid at sidde og spille, men det har været mega hyggeligt. Og når jeg har lavet de her timelapse, så har jeg jo også talt med både Holst og Kirsten og de andre på Discorden. Så det har ikke været kedeligt overhovedet. Det har bare været afslapning i 3 timer, hvor jeg har sat og hygget mig med at spille og lave den her video. Så nu håber jeg, at det bliver god. Den bliver lidt anderledes end nogle af de andre videoer, jeg har lavet. Og det gør den i den forstand, at jeg har set det meste herinde fra lastbilen. Det er der mange, der har ønsket. Og så har jeg taget en tur helt op fra... Ja, jeg ved ikke engang, hvor vi startede. Det er jo lige meget. Den har været mega lang. Den tur, vi kører nu, eller jeg kører nu, den er bare 2.100 km. Og... Så der kommer nogle lidt flere og nogle lidt længere timelapse ind. Fordi jeg kan ikke sætte og snakke i 3 timer, tror jeg ikke. Ja, det tror jeg godt, jeg kunne. Men det vil kræve, at jeg livestreamer. Fordi så er der nogen, der svarer, når de skriver over i chatten. Det kunne være mega hyggeligt. Jeg kommer nok til at livestream i lang tid.
75 kroner i vejafgift. Det var faktisk ikke ret meget. Men i stedet for at lave en masse klip, så har jeg valgt at optage det hele. Jeg håber, det kan være på min harddisk. Og så sætter jeg noget musik på, og så kommer der en del timelapses med musik selvfølgelig. I stedet for, at jeg klipper, og så er jeg pludselig et eller andet sted. Jeg har selvfølgelig lavet nogle små klip i forbindelse med, at jeg er gået over til timelapse. Det er jeg nødt til, for ellers kan jeg ikke huske, hvornår jeg laver timelapse, og hvornår jeg ikke gør. Så derfor kommer der som regel lige et klip. Jeg går altid ind og kigger det sidste stykke af et klip igennem, og det første stykke af klippet efter, for lige at se, om der er et eller andet, der skal være opmærksom på. Det kunne godt være, at jeg lavede et eller andet rod for mig selv, jeg lige skulle ind og have klippet ud. Sådan er det i farming. Hver gang jeg laver et eller andet, så går jeg lige og klipper, så kan jeg se det der, jeg skal være opmærksom, når jeg redigerer video. Men jeg håber, at jeg har fået den stoppet. Der er vist et sted, jeg ikke har fået den stoppet. Så jeg håber, at jeg opdager, når jeg redigerer videoen, at jeg er stoppet, fordi ellers så kommer der bare en hel masse uden lyd, og det vil faktisk ikke være så sjovt at sætte og kigge på, tror jeg. Men de tidligere videoer har turen ikke været så lange, og der har jeg ikke lavet så mange timelapse, og heller ikke så lange timelapse. Det har jeg gjort den her gang, så I kan skrive en kommentar, om I synes, at videoen den er ok. Giv den en tommel op, hvis I synes om den. I må selvfølgelig give den en tommel ned, hvis I ikke synes om den. Det skal jo ikke gøre, fordi det bare gider sig i YouTube. Så skal man ikke give en tommel ned. Det er jo fuldstændig ligegyldigt. Så må man bare helt lade være med at se det. Men hvis man synes, at det er den måde her i YouTube skal laves på, så vil jeg egentlig gerne have det videre. Så jeg kan gøre det fremover, fordi der burde komme nogle flere. Jeg er ikke så god til at lave de her YouTube videoer. Men det kunne jo være, afhængig af visninger og alt sådan noget der, så kunne det jo være, at jeg skulle lave nogle flere af dem. Så nu er vi faktisk ved at være hernede ved IKEA, tror jeg det hedder. Det lille IKEA. Catania! Jeg skal lidt længere hen. Det må være derind til... Nej, jeg skal lidt længere ud af byen, så jeg skal ikke til... IKEA hedder det. Der er noget mærkeligt noget af det herinde. Så er der bare lige sådan en rabat derude midt i det hele. Det smyger vi os lige udenom, det kan vi sagtens. Det var lige som om der manglede noget gitter eller et eller andet. Så skal vi til venstre her. Så har jeg fundet et jobcenter. Og så skal vi til højre. Nå, det er nok herovre, de har lager over. Så må det være butikken, vi lige har kørt forbi. Så er jeg spændt på, hvordan vi lige kommer herind. Hvor jeg skal læse af. Det skal jeg derhen. Jeg kan se det herfra. Mega godt! Vi er nået frem. Så skriver den selvfølgelig, hvis jeg vil undlade at bakke den. Det vil jeg ikke. Jeg vil gerne bakke min trailer herind. Jeg vil i hvert fald prøve på det. Det der med at bakke efter spejl, det er nok for sent for i dag. Jeg er ikke sikker, at jeg kommer til at holde helt lige. Det må vi lige se. Og jeg kunne måske nå at rette den op endnu. Så lidt frem igen. Der! Håndbremse på den. Sluk motoren. Tryk på enter. Og så må vi se. Fremragende. 1091 liter. Tidsforbrug 11 timer og 4 minutter. 2190. 330.000 har jeg fået for kilometerne. Så har jeg fået 111.000 for niveauet, og så har jeg fået 97.000 i færdighedsrang. Plus en dejlig masse XP. Nu kom jeg faktisk op i niveau 24. Så må vi lige se, hvordan vi skal placere dem. Det skal vi herinde sted. Og hvad får vi for det? Får vi 25% højere belønninger, for den der får vi 20. Det er jo egentlig fuldt. Det her nede, det giver faktisk ikke ret meget. Det, så sparer vi bare noget brændstof. Hvad med det her op? Hvordan gør vi det her? Det er nok så vi får
flere trailers at køre med. Jeg tager en skrøbelig bus. Vi skal nok trykke plus. Anvend. Fik vi kun en. Det gør vi. Så må vi jo kigge. Sådan. Så kan vi lige nyde synet af min flotte trailer. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.